203 første. Jeg kan godt lide historier, som handler om noget. For mig skal form og indhold gå op i en større enhed. Og i særdeleshed den her film, vi er i gang med i øjeblikket, synes jeg, den behandler nogle meget væsentlige, essentielle emner. Det handler om et meget stort menneskeligt problem, som i og for sig ikke er løst i dagens Danmark endnu. Om det nogensinde bliver, det er et spørgsmål, men filmen forsøger at lave en form for konklusion af en meget vanskelig beslutning. Det handler nemlig om døden og vilden. Det er jo alle de tanker, der er i forbindelse med, at nogen dør og at nogen skal dø, og det radikaliseres selvfølgelig, når hun selv vælger det tidspunkt, hun vil dø på. Så bliver alle følelser jo meget stærkere, og indstillingerne bliver meget voldsommere. Og det betyder selvfølgelig, at alle befinder sig i en meget akavet situation. Altså, stemningen er meget skrøbelig, det er en slags ingenmandsland, nedtællingen er begyndt. Og det gør jo, at alle de kan ikke rigtig finde ud af, hvilke ben de skal stå på, hvordan de skal forholde sig til hinanden. Hvorfor er det ikke op til jul? Jo, for nu skal vi jo holde jul sammen, så tænker vi kunne gøre det den her weekend. Morfar laver alt. Brune kartofler. Det er derfor, ikke skat? Ja. Ja, du har din iPad. Godt. Ej, ja. Vi vidste ikke lige, hvad vi skulle. Nej, hvad skal man lige tage med til sådan en fest som den her? Men jeg synes, det er en spændende og det er en meget vedkommende historie og et meget vigtigt tema også. Det er sådan en solid akademikerfamilie med to dejlige, helt forskellige piger. Ikke? Den ene er meget sikker og målrettet, og den anden er en følsom lillesøster. Rosa, det er en sådan parallel konflikt til den meget alvorlige konflikt, der handler med afskeden med moren, med Esther. Det er for tidligt at græde nu. Og det er jo et godt ægteskab, et godt stærkt ægteskab. Og med to døtre, der har hver deres vanskeligheder, som folk altid har midt i livet, eller i begyndelsen af det, hvor man skal slås, og der er mange vanskeligheder. Altså jeg tror altid, der har været masser af kærlighed og masser af støtte. Jeg tror helt klart, der er lidt nogle problemer mellem søstrene. Det er der helt klart noget konkurrence og noget. Altså den måde, man hører store søster snakke til lille søster, er jo fuldstændig vanvittigt. Så det har været en meget dominerende store søster, en meget, meget oversensitiv lille søster, som bare har gået i kødet på hinanden. Du lovede, at du ikke ville tage ham med. Nej, du har for langt der, det er noget andet. Men nu skal jeg fortælle dig en ting. Det her, det er overstået om 2 dage. Tror du kan sidesætte din egen behov? Bare 2 dage. Så mor kan få den weekend, hun gerne vil have. Tror du, det bliver for svært? Eller? Kunne du? Ja. Det ville være dejligt. Tak. Mit udgangspunkt er jo, at den handler om, at jeg gerne vil have moren til at elske mig i den her weekend, inden hun skal dø. De få familier, jeg har været en del af, som enten har været min egen familie, eller de kærester, man har haft gennem tidernes familie, har alle haft hemmelighed. Har alle haft nogle svage sider og nogle gode sider. Men det er det smukke ved familierne. Det er, at de besidder begge dele. Du har gjort, hvad du kunne. Vi har gjort, hvad vi kunne. Har vi? Er det ikke bare noget, vi siger? Man kan sige, det er almindelige danskers forhold til døden, som man ikke tænker så meget over i det daglige, og som man pludselig får slunget i hovedet.
Vi skal jo alle sammen dø, det ved vi jo, men vi har ikke fantasi til at forestille os, hvornår det skal ske, hvordan det skal ske. Er du slet ikke bange? Er du? Jeg mener, vi andre, vi kan glemme det. Det må du aldrig gøre. Tænk på alle de mange dage, hvor man har troet, man havde alverden og evigheden af tid. Når klokken var 8 eller 4, eller om det var mandag eller onsdag, eller når det spændende nu skulle ske, ikke? Jeg vil pointere også, at det her ikke nogen debatfilm. Det er et familiedrama, men alligevel så er det en historie, som jeg håber, man kommer til at reflektere over livet og også værdsætte livet. Ja, jeg må indrømme, at jeg havde et meget, meget ambivalent forhold til det, fordi det er så barsk en historie, og man tænker uvilkårligt på, hvordan vil du selv reagere i den situation. Jeg tror også, at hvis jeg havde levet sammen med et menneske i 40-50 år, og vedkommende sagde, hvis det når dertil, så vil jeg ikke mere, så tror jeg også, at jeg ville hjælpe på en eller anden måde, hvis jeg kunne. Men jeg ved det jo ikke. Er du nervøs? Det spørger du mig om. Det bedste ved, at I er her, det er, at jeg kan koncentrere mig om, hvordan I har det. Jeg har det godt. Jeg tror, at hvis man bliver udsat for den situation, at enten selv bliver ramt af en alvorlig sygdom, eller også man møder mennesker, eller mennesker, der står tæt på en selv, som vælger at dø med værdighed, så skal man respektere det. Jeg vil nok sige, hvis jeg skulle selv melde mig ind i handlingen som privatmenneske, så er jeg ikke sikker på, at jeg ville kunne det, som Esther kan her. Det ville jeg ikke tro, at jeg havde kræfter til. Jeg ville ikke tro, at jeg havde overblik. Jeg synes, det har ramt mig. Jeg synes, moren forlanger meget, at man skal kunne komme og sige farvel til hende. Altså, så hver gang jeg ligesom rigtig mærker efter og mærker, at det er det, der skal ske, så bliver jeg ked af det helt automatisk. Jeg er imod aktiv dødshjælp. Det er for mig noget absolut. Og det bliver den her familie også fanget i, selvom de er sådan gamle kulturradikaler, Esther og Paul. Så i og med, at de beslutter sig til at gøre sig til enevældige formidlere af den her overgang, så tror jeg, hele familien oplever at komme ud i nogle tomrum, hvor man tænker, hvad gør vi så nu? Hvad sker der? Altså, nogle dage synes jeg, at moren er røvegoistisk og fuldstændig forlanger noget umuligt. Og nogle dage tænker jeg, jeg forstår hende godt. Altså, og det sådan tror jeg, jeg vil have det selv også. Jeg vidste ikke, hvor jeg var. Man kan kalde en sådan handling egoisme. Men det tror jeg ikke, det er. Jeg tror faktisk, det er det modsatte. Jeg tror, det er et hensyn. Jeg tror, det har noget at gøre med, at man nødigt vil udsætte sine nærmeste for at se en elsket person syne hen. Men at have det mod til at føre det igennem, det er vel det menneskelige spørgsmål, som filmen stiller. Der er skuespillere fra forskellige generationer, med forskellige skuespillertraditioner også. Og selvfølgelig i særdeleshed Morten Grundvall og Gita Nørby, de bærer med sig en anden skuespillertradition. Jo, nu hører jeg jo til det, der hedder den gamle tradition. Fordi jeg har jo filmet i mange, mange år. Så jeg har så en måde at gribe tingene an på. Og så er man sammen med unge skuespillere. Det synes jeg er så skægt, fordi så kan man jo lytte til, hvad for noget? Nå ja, det kan man jo også. Jeg stiller mig vældig åben og favnende over for, hvad der sker i nuet. For det er jo det, der er det spændende. Det er jo ikke spændende at holde fast. Og værsgo. Det var en mærkelig lille bod, ikke?
Men det var en god tur. Ja, det var der, hvor kaptajnen satte os i undtagelsestilstand. Jamen, det var lige... Der sker ikke noget. Skøn tur. Tak. Jeg har fået en rolle tilbudt sammen med Gita og de mennesker der. En Bill August-film, det er jo meget attraktivt, så jeg var selvfølgelig også glad for at blive spurgt. Og for mig, der er det jo en skøn oplevelse at møde Gita igen, ikke? Som jeg spillede sammen med for 45 år siden i et noget andet løsspil. Men det er også spændende at møde de helt unge, den nye generation, Bilou og Danica Albinos. Det er jo ret fantastisk, at der er så mange generationer på til bordet, ikke? Altså, og jeg prøver at suge til mig al den erfaring fra Gita og Morten og Vika og høre om deres baggrund og deres liv og deres... Det er jo enormt inspirerende. Sende. Sande, rolig, rolig, Sande, rolig. De unge har et, altså de har en lidt anden tilgang. De er født op med film og med billeder, og det er sjovt at se, hvor dygtige de er. Hvor bevidste de er om, hvordan de tegner et billede. Det er interessant. Danica har jo længe været et problem for dansk film og teater. Men vi prøver på den her film at støbe det fundament, som aldrig er blevet støbt tidligere. Der er rigtig god kemi og rigtig god stemning og meget respekt, og det er jo det vigtigste. Jeg var da helt klart lidt nervøs i starten for, det er store spillere, og kan man nu sammen, men det kan man selvfølgelig. For mit vedkommende er der i hvert fald kun det tilbage, at vi kommer til at holde utrolig meget af hinanden alle sammen. Så derfor er der så rig lejlighed til at dele oplevelser, dele hvordan vi arbejder, dele hele processen. Det er nogle skuespillere, som er begavet og som reflekterer over de her ting, som filmen også handler om. Og når jeg står og ser på dem, når vi laver scenen, når vi optager scenerne, så kan jeg ikke lade være med at få en klump i halsen. Jeg kan ikke lade være med, det berører mig virkelig dybt følelsesmæssigt. Så det er en meget emotionel film at indspille også. Jeg synes, det, der er specielt kendetegnende ved den her film, er måske nok så meget det her med, at det hele bliver optaget på én og kun én location. Det er da en kæmpe fordel også, at vi har været væk fra hjemmet, kan man sige. Altså, vi har optaget filmen på Fyn på et sted, og at de fleste af os har ikke skulle gå hjem bagefter optagelserne og skulle forholde os til familie eller noget privatliv, men vi har ligesom været i situationen under den her femårsperiode, og det oplever jeg i hvert fald personligt, at det har givet en stor kraft og værdi til historien. Altså, vi har været et lille bitte hus på Fyn alle sammen, plus holdet, så det har været rigtig klaustrofobisk og for meget indimellem og indimellem hyggeligt. Altså, det er sådan en blanding af, det er fuldstændig ligesom sådan en weekend med juleaften med familie. Det er hyggeligt, og det er suffocating. Altså, sådan har jeg det i hvert fald selv. Og det passer meget godt til, hvordan man skal have det her, tror jeg, i familien. At det hele er lidt fremmedgjort. Altså, man er lidt fremmedgjort over for situationen, men samtidig så er det meget velkendt, det hele. Et er jo, at vi har en location, som vi filmer i. Som gør, at al koncentrationen er her. Noget andet er også, at når vi er færdige med at optage, så tager vi altså hen på det samme hotel hele holdet og hænger ud. Og det gør også, at man skaber den her lille verden, den her lille boble. Så når man endelig kommer hjem i weekenden, så er man sådan helt fortumlet, fordi man kommer lige pludselig tilbage til det, der er ens rigtige liv. Fordi man opbygger jo sådan en form for fiktiv verden, som bliver virkelighed herovre. Men altså ellers så har I jo fri i dag. Og så er der noget rugbrød om eftermiddagen.
og så kører I klokken 6. Ja, ellers så... Det er dejligt, at der er koncentration omkring det. Det kan jeg godt lide. For ofte selvfølgelig, hvis du flytter, og så er det det, og så er det det, og ni, og sådan noget. Så kan det jo godt blive lidt forvirrende, når, hvis man skal rejse fra by til by, eller fra sted til sted. Men i virkeligheden, så er det jo sådan, at her har vi jo forskellige locations. Så har vi det, vi laver i køkkenet. Det er meget anderledes, det vi laver i stuen. Og det er så til gengæld meget anderledes, når man sidder ved middagsbordet og sådan noget der. Jeg synes ikke... for mig er det ikke så forskelligt. Det er det ikke. Jeg vil sige, at Bille August som instruktør har et utroligt øre og nogle utrolige øjne. Og så har han en ro og en glæde og et lune og en atmosfære, som han omgiver os med, som består af rigdom og tillid. Og vi kan tage fejl, at vi er skuespillere, og på den måde, han har at rette os ind på, eller det er så musikalsk, så det er en fryd at være her og være sammen med Bille. Ja, er det. Han er vidunderlig rolig, meget stilfærdig og ja, siger lige det og ikke mere. Og det er faktisk det, så må man jo gå på sin egen fornemmelse og sin egen fantasi. Men med en tryghed for, at hvis man gør noget, der er forkert, siger du kunne også. Bille er vanvittigt præcis. Han filmer til det, han ved, han skal bruge på sin palet. Når han så, efter vi andre er taget hjem, sætter sig i ved computeren og skal lave den endelige film færdig. Så, og han har en meget, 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 meget præcis viden om, hvad det er for nogle brikker, han skal have støbt sig til sit puslespil. Det starter med, at hvis du er til land og griner på vandet, og så vender du, og så ser du... At... Jeg synes, Bille er en mester til kampspil, altså til de stille dramaer. Det er virkelig hans force, synes jeg, og derfor var jeg rigtig, rigtig glad for at blive spurgt, om jeg ville være med. Den her brutale historie, som er meget følsom og meget vedkommende, meget relevant for os, altså det er lige noget for Bille, altså det. Så det er et stort privilegium på sine gamle dage at blive inviteret indenfor. Bille er jo ekstremt præcis i sin instruktion, og ekstremt præcis i sin tekst. Han ved, hvad han vil med hver eneste scene, og hvor vi skal hen, og hvad vi skal. Og så samtidig så får man lov til at se på sine kollegaer folde sig ud, inden for de her meget, meget, meget stramme rammer. Og det er jo det, film handler om. Det er jo at være fri i nogle sekunder ad gangen. Måske minutter. Okay. Tak, super.